Hej alle jer, der ser med lige nu. Som I kan se her, så det her skin, det findes ikke. I kan downloade det. I kan skrive, hvis I er interesseret i, hvordan man får downloadet det. Så skal jeg lave en tutorial til det. Men ellers så... Ja. Andre kan ikke se det. Det er kun dig, der kan se det, men det er stadig fedt. Du kan få alt muligt. Du kan få Rengar, alle champs. Så det er ret nice. Så skriv i comment, hvis I er interesseret i, hvordan man får det her. Og det er 100% safe. Jeg var endda også selv bange for, at det var virus eller noget, men det er det ikke. Så det er ret fedt, det virker. Selvfølgelig kan andre ikke se det, men jeg tænker, det er fint nok. Jeg ved ikke om. Okay. Så vi ses, og I skriver bare i comments, hvis I ved, hvad man gør. Hej hej.